Hej så alle sammen, velkommen til dagens gameplays her og tilbage med nogle nye videoer, der spiller vi på den dejlige server Pro MC. Og det er på Turbulence, og vi kører solo i dag, fordi det er i episode 1 af den serie, der hedder SG Oliver. Og vi spiller på Zone 5. Nej, hold nu kæft, det gjorde jeg sidste game. Jeg kan ikke simpelthen, jeg har prøvet så mange gange nu, og det sidste Lars, jeg gider ikke mere. Jeg vil lave en PvP med Oliver, hvis det her ikke gider at gå. Men der er noget, jeg skal se. Jeg har lige spillet et sidste game, og det gik sådan lidt fucked, fordi at der var også sådan et tremandsteam. Hvor fedt var det? Det var godt nok ikke sådan, det var sidste, der var Zone 5. Det var i hvert fald det. Det skal jeg lige se det klip. Det synes jeg skal selv, det var lidt sjovt, så det kommer sgu lige her. Ja, som I kan se, så mødte jeg et tremandsteam, og meget wasted lige mig der, altså. Jeg gider simpelthen ikke mig op i nummeren. Men vi prøver bare igen, altså, det er lige meget. Og noget vi skal snakke om i den her video, det er selvfølgelig mine serier. Fordi jeg starter nogle serier, jeg starter to serier. Og grunden til at starte 2 serier, det er fordi, at jeg gider ikke starte 3. For så skal jeg til at record for 3 serier. Og så skal jeg til at gide. Nej, det gider jeg ikke, jeg gider simpelthen ikke. Er det Thomas team? Oh shit. Okay, I'm wasting all my time. Whoops. Don't think I could get you. And then I'm get a 2-man's team. And it's always no. Ja, det var nice. Fik det Thomas team. Nice nok. Vi har pigene. Og en clean-upper. Det er sådan, det er primært normalt, så få en clean-upper. Nå, men jeg kom lidt ud af den der. Jeg vil starte nogle serier den her, på den her kanal. Og den ene serie, det skal selvfølgelig være den her SG Oliver. Den anden, det bliver så også sådan en serie, men det hedder PvP Oliver. Og den serie skal fremtid. Den serie, den handler om, at det er ikke bare sådan SG, velkommen til, nu spiller vi igen på det her pamper, det er bare hyggeligt. Det er sgu, hvor vi skal spille på en server. Vi skal se den, vi skal prøve den, vi skal modere. Til sidst skal vi så vurdere den, og det glæder mig meget over. Det kunne da være sjovt nok at prøve på den server. Det er ikke sådan, nok ikke lige det, jeg er bedst til, for jeg er ikke den der skrabe type. Men det må vi skulle se på. Det tror jeg, det bliver meget grineren. Så ja, jeg er ready for det. Jeg er bange for, at han kommer dernede fra. Eller for den der combo. Men der er jeg så en der og sådan. Ja. Så ja, jeg håber i hvert fald, at de begynder at se de serier. Jeg ser mega frem til dem. Så hver år, måske nytårsaften, der kommer der en. I have to waste. Så får vi lige Thomas team igen. I would like to get a 2-man's team. Oh my god, vi får et Thomas team. Eller bare 2 her. Så ja, og vi vil prøve at sætte noget multi-twitch op. Jeg er livestreamer, og det gør Ask selvfølgelig også. Det er nice nok. Han gik ind i fight, det gør jeg også. Hvor smart var det? Det var meget smart. Godt. Klogt. Så er det bare nede i vand. Det var nok ikke lukket det her, men ja, folk jeg skadet lidt. Jeg fik skadet lidt. Vi går den her vej. Jeg gider ikke at stå og få nyt gear på den her. Det er fordi, at der er skole i morgen. Der er skole i morgen, det er pisse nederen. Sådan. Vi gør good to go. Så vi prøver sådan noget multi-twitch op, noget sådan noget, hvor man begge to kan twitch på en gang eller sådan noget. Det er et eller andet godt. Så det er sgu noget, vi prøver at sætte op. Det tænker jeg kommer til at lave. Sætte op, fordi det er sådan nok lige det, jeg kommer til. Men ja, jeg synes ellers, vi har fået en godt game indtil videre. Sådan godt, vi har lavet det fleste gange, har vi lavet det fuck da clean. Men det går nok også. Ja, jeg skal lige klø mig over der. Man, lige på en og sådan. Og ja, men jeg er i hvert fald ready for rec. Og den der PvP Oliver, den ser jeg sgu frem til. Jeg tror, det bliver fedt. Og Aske også gå ind og se hans videoer. Gå ind og se, blandt andet gå ind og se de her Aske-videoer, de er fucking fede. Selvfølgelig vil vi også optage sammen, når vi kan, så optager vi sammen. Men jeg kommer i hvert fald også til at optage alene, for at starte de her serier her. Og jeg tror først, den første serie, der kommer frem, eller første PvP Oliver video, den skal være på en server, der hedder
Det skal være en server, der hedder Badlion. God, you... No. I'm not dying because power. Yes, man. Yes. Det er så vigtigt, det der. Oh god, jeg er bange for, der kommer en. Det var lige gabel. Jeg kan komme til det. Jeg gider ikke have dem her. Jeg gider det simpelthen ikke. Jeg er så træt af alt det der fis. Så ja, men ja. Så yes, men that's it. Det er sgu bare nice. Altså, jeg gider ikke engelsk. Jeg vil gerne tage noget dansk. Men jeg tror godt, vi kan tage det her med. Den er sådan okay, good to go i den her video her, vil jeg sige. Sådan. Lad os lige prøve at se her, hvem er vi oppe mod. Vi er oppe mod 4 players. Lad dem fight, og så. Prøv at se den der combo, jeg får. Got one. Jeg får også ham her. Han fik mig. Han var nok også fronthænd ham der. Det var sådan lidt jeg ikke lige fik det last hit. Hvordan kan det ske, når... Det var sgu lidt af en hver video. Jeg synes, jeg fik de der kills, jeg skulle bruge. Jeg kan bruge det til montage på et tidspunkt. Men jeg vil sådan set bare sige tak fordi I gad med i den her video. Hvis I kunne lide den, så må I godt like og subscribe. Det var i hvert fald den allerførste video af den allerførste serie på min kanal, som hedder, hvad er det nu, S-Game Oliver. Så ja, nu er jeg også til at opgave noget PvP med Oliver, men S-Game Oliver, det var episode 1. Hvis I nåede den her video, så husk at like, subscribe til dagens gameplays. Nå, Oliver, hej.